Vi skal prøve at se på en opgave fra reeksamen i 2011, som handler om sådan en keglestub med en kalot, der bliver sat på. Og opgaven lyder, at vi har en beholder, der har et tværsnit som det her. Det består af en keglestub. Det er den nederste del her, hvorpå der er sat en kuglekalot. Altså en del af en kugle, man har skåret af. Og der skal vi så prøve at regne på, sådan at vi får så lille et materialeforbrug til at lave den her figur, og den stadigvæk kan indeholde et vist rumfang. Så langt så godt. Så får jeg at vide, at det ligger fast, at radius for neden, altså den her store, er dobbelt så stor som radius, der ligger for oven. Så vi kan altså skrive 2 gange den lille radius er lige med den store radius, og at det samlede volumen, det skal være 8000 kubikcentimeter. Og så får vi sådan 3, eller egentlig 4 værdier for hvor stor de forskellige ting er. Vi får et rumfang af kugle, kalotten er givet ved en sjettedel pi, og så h i tredje gang 3h er i anden. Vi får, at arealet af kuglekalotten er den her størrelse. Og rumfanget af kuglekalotten er givet ved det her. Og ja, eller keglestuben. Og arealet af den krumme overflade af keglestuben er det. Den krumme overflade, det er den her areal, når vi så drejer den rundt om sig selv. Og så i første omgang, så bliver vi bedt om at svare på, hvad skal højden af den her keglestub er, hvis eller når vi får givet størrelsen af r og lille h, og hvad overfladearealet i så fald skal være. For at kunne svare på det, jamen, så skal vi egentlig kombinere information fra flere af de her ligninger, og så må vi se, hvad der kommer ud af det. Men i første omgang, så hiver vi lige nogle krav ned på et stykke papir, sådan at vi ved, hvad vi egentlig har at stille op med. Så vi laver lige noget med krav og ligninger. Der var den der med, at 2 gange den lille radius skulle være lige med den store radius. Det var en af dem. Det samlede volumen, det skulle være de her 8000 kubikcentimeter. Og så har vi, at volumen af kugle, eller kalot, den var så givet ved det her udtryk, en sjettedel pi, og så h i tredje. Og tilsvarende tager vi rumfanget af keglestuben. Tredjedel, så gange h. Ved den her størrelse. Og så har vi noget med overfladearealerne. Med at det må være o. Kalot, der så er givet ved den her over. Det var et relativt simpelt udtryk med pi, h i anden plus r i anden. Vi har overfladearealet af keglestuben, som så var den her pi r plus stor r, og så en eller anden kvadratrod af h i anden plus r minus stor r i anden. Sådan der. Så lad os lige prøve at få smidt alle de her værdier ind i Mathematica, fordi så har vi noget fornuftigt at regne videre på. Det gør vi lige herover. Så ja. Volumen af kalotten, det er en sjettedel pi. Det var lige en forkert tast. Så langt, så godt.
den var skrevet ind der. Så har vi V, volumen af kejl. Der var pi tredjedel, H, R i anden plus R gange stor R plus stor R i anden. Så har vi fået tastet alle de her ting ind. Og så må vi se, hvordan vi kan... Så kan vi få kombineret det her med TV total. Det er så volumen af kalotten plus volumen af kejlen. Det var den. Og så overfladen også total. Det var igen overfladen af kalotten plus overfladen af... af kejlen. Så langt, så godt. Vi kan lige prøve at se, hvordan det her total volumen ser ud. Det er det her udtryk. Det vi skal bruge nu, det er, at vi har nogle værdier, for, som vi kender. For nogle af dem. Det er noget med, at R skulle være 6 cm, H skal være 3 cm. Og så skal vi så have bestemt, jamen, hvad er store H. Fordi vi kan se, at lille H indgår i udtrykket, lille R og store R indgår i udtrykket. Så vi skal egentlig bare have koblet det hele sammen. Så vi kan skrive, at H skal erstattes med 3 cm. Lille R skal erstattes med 6 cm. Og store R skulle erstattes med det var så 12 cm, fordi det skal være dobbelt af lille R. Så har vi egentlig de rigtige ligninger, og så vil vi bede solve om at isolere H. Og det sidste vi egentlig mangler at sige, jeg vil lige vise hvad der vi egentlig har fået ud af det indtil videre. Sådan her. Det er et udtryk for den totale volumen her, men vi har glemt at sige hvad kravet til det er, og det er, at det skal have en størrelse på 8000. Kubikcentimeter, så derfor skal jeg lige sætte den lige 8000, så kan jeg bede solve om at gøre det. Og så får vi en fin værdi ud. Og vi kan så se, at H skal være omkring 29,6. Så jeg ved, at... ved at opstille et udtryk for samlet volumen. Findes H til. Og hvad var det så? Det var 29,6. Så har vi løst på den første del af spørgsmålet, og så derefter så skal jeg bruge den her værdi og sætte ind og finde ud af, jamen, hvad bliver det samlede overfladeareal i det her tilfælde. Og det kan vi så gøre ved at sætte ind i udtrykket for det totale overfladeareal med de samme værdier, vi havde brugt før. Altså de værdier, der var herop. Det er præcis det samme, jeg taster ind hernede. Og så skal vi også bruge resultatet herop fra vores beregning fra før. Og så ender jeg med total overflade areal på 1850,3. Og overfladeareal bliver så målt i kvadratcentimeter. Der er værdien centimeter i anden. Så har vi løst den første opgave.
så kommer vi med et nyt krav. Hvis vi antager, at H skal være halvdelen af R, så skal vi så prøve at minimere det her overfladeareal, og så skal vi give et udtryk for, hvor stort vil arealet så være. Så skal jeg lige have taget den her med ned. Sådan der. Så sidder den fast, og vi kan køre videre. Så nu får vi et nyt krav, der hedder et H. Det skal være lige med halvdelen af lille her. Og så skal vi prøve at minimere overfladearealen. Så opgaven bliver at minimere det her O totalt. Og så givet nogle krav. Og de krav, vi kan finde på at stille op, det er, at det totale volumen, det skulle være de der 8.000, at H skulle være halvdelen af R, at store R skulle være lige med 2 gange lille R, og så tror jeg egentlig ikke, vi kan give så mange krav mere. Så tilbage til Mathematica, og så må vi se, om vi kan find minimum. Og så det første input til den her, det er den værdi, jeg vil minimere, og så kan jeg få lov til at give alle de krav, jeg har lyst til bagefter. For eksempel, at højden skal være halvdelen af R, at 2R skal være, der skal jeg lige bruge to lighedstegn, at 2R at 2 gange lille R skal være lige store R, og at det totale volumen, den skal være 8.000. Og så skal jeg finde en løsning, hvor jeg får at vide, jamen, hvad skal H være, hvad skal R være, hvad skal store R være. Og så skal jeg give nogle start bud på de her størrelser. Så H kan jeg sætte til 10. Jeg sætter dem egentlig bare til lidt tilfældige værdier, så må jeg se, om den vil give et resultat. Og det vil den ikke umiddelbart. Ah, det er fordi, jeg også har en stor H. Sådan der. Fordi jeg har alle de her variable i mit udtryk, store H, lille H, R og store R. Og så går den ud og finder et minimum for det her overfladeareal. Og den siger, at minimummet det er den her størrelse, hvis vi så har parametrene sat til det her. Så lad os lige få skrevet det over i svaret. Så minimum fundet. Og så ved de her værdier med store H, så skal jeg have en værdi på 14,65 cm. Lille H, så skal være de der 4,8 cm. Store er 16,72 cm. Og lille er, der så er givet ved 8,36 cm. Overfladen af arealet er her. Og så den her værdi på 1603. Vi kan også se, at størrelsesordenen på det her tal, det er cirka det samme som det, vi fandt i sidste opgave. Det tyder på, at vi har regnet rigtigt. Den er lidt mindre. Det skal den også være, fordi vi har fundet en bedre løsning, end vi havde før.
Og så kan vi prøve at se på det sidste spørgsmål. Og det er egentlig bare, at nu bliver der givet endnu mere frit. Jeg bliver få den med ned. Så vi prøver egentlig stadigvæk at optimere et tilsvarende udtryk, men vi har ikke længere det her krav om en eller anden sammenhæng mellem R og H. Så egentlig samme som før. Men et krav mindre. Så den her H lige med, og det er en halv R. Ikke er der. Sådan. Så egentlig os bare tilbage til Matematica og se om vi kan overtale den til at finde en løsning for os. Jeg kopierer lige linjen herfra ned. Så sletter jeg det krav, der var stillet her. Og så har vi en ny løsning. Og når jeg har fjernet et krav, så har Matematica bedre mulighed for at finde en bedre løsning. Det kan vi også se, at den finder et lidt mindre overfladeareal end før. Der er ikke en stor forskel. Og så er den så ændret på alle værdierne sådan en ganske lille smule. Sådan at det passer lidt bedre end før. Så langt så godt. Så skal vi egentlig bare have flyttet de her værdier over, så man kan aflæse resultatet. Og så minima ved. Og så kan vi så begynde at skrive alle de her værdier op. Jeg vil ikke begynde at flytte dem over. De står alligevel hernede. Og så kunne det være godt lige at kommentere på, at til at starte med, der fandt vi et overfladeareal, når vi så prøvede at optimere på den. Vi går lige tilbage i tiden. Til at starte med, der fandt vi det her overfladeareal på 1850 cm, eller kvadratcentimeter. Og så ved at prøve at optimere på det, så finder vi en værdi, der er bedre. Det vil sige, et overfladeareal, der er mindre. Det har vi gjort herover. Og så fjerner vi nogle krav til den løsning, vi vil have. Og så er faktisk mulighed for at finde en endnu bedre løsning, der ligger hernede. Så må opgaven være løst.